Velkommen til den tredje video, beregnet til kvantitativ metode ude på RUC. I den her video så vil jeg gerne gennemgå, hvordan man finder en variabel hurtigt. Så vil jeg gerne sige noget mere uddybende om frequency, som bygger oven på det, som jeg har fortalt om i sidste video. Så vil jeg gerne gennemgå funktionen compare means og funktionen explore. Først så skal vi vise, hvordan man hurtigt finder en variabel. Den her gang så har jeg et datasæt, der er noget større end dem, vi er vant til at arbejde med, så derfor kan det nogle gange godt være lidt besværligt at finde en variabel. Så det er der heldigvis en funktion. Man trykker heroppe på Go to Variable, kommer det her vindue frem, og så kan jeg så taste den variabel, jeg gerne vil finde. Jeg vil gerne kigge på en variabel omkring, hvor mange timer folk de arbejder, og den hedder, så skriver jeg så bare, hvad den hedder, så jeg kan komme direkte til den. Sådan der. Trykker Enter, og så bliver variablen markeret hernede. Den jeg gerne vil bruge. Det kan være rigtig smart, når det er så store datasæt. Det næste, vi skal direkte over i, det er noget mere omkring, hvad man kan bruge funktionen frequencies til. Jeg vil rigtig gerne beskrive den variabel, jeg fandt før, omkring hvor mange timer folk de arbejder. Og jeg vil gerne have nogle beskrivende statistikker på, eller noget beskrivelse af den her variabel. Jeg går igen ind i Analyze, så jeg går ind i Descriptive Statistics og Frequencies, ligesom sidste gang. Og nu er jeg jo igen i samme problem, at jeg har rigtig mange variabler i det her datasæt, og det kan også være lidt besværligt at finde inde i Frequencies. Det jeg gør, det er, at jeg trykker på modsat musetast, og så kan jeg så vælge, hvordan jeg gerne vil have variablerne fremvist, og hvordan jeg gerne vil have dem sorteret. Jeg vil så gerne have dem fremvist som variabelnavn. Så kan jeg bare trykke på det første bogstav i den variabel, jeg gerne vil finde, og så kommer de frem løbende. Nu skal jeg bare finde den. Der var den så. Og så rykker jeg den over i variabelvinduet. Nu vil jeg gerne have noget mere end bare en frekvenstabel frem, så jeg går ind i Statistics. Og det jeg gerne vil have at vide, det er hernede, der kan jeg vælge minimumværdien og maksimumværdien. Jeg kan vælge standardafvisen. Og så heroppe, der kan jeg så vælge gennemsnit og medianen. Jeg vil også gerne have nogle, hvis jeg gerne vil have nogle kvartiler på noget, kan jeg så vælge herover. Så jeg Continue. Og så. Det er selvfølgelig vigtigt med de forskellige ting, man vælger i Statistics, at det skal passe til den type variabel, som man nogle gange arbejder med. Så kan jeg også i den her funktion kan jeg gå ind i Charts, og så kan jeg bede om for eksempel at få et histogram, vil jeg gerne have den her gang, og vælge også at se en normal værdiskurve på. Så jeg Continue. Så Paste, og kommer jeg herover i Syntax, så jeg kan køre den. Og så kommer vi over i Output. Her har jeg så valgt at få en frekvenstabel med for en intervalvariabel. Det kan man hurtigt se, at det ikke er sådan super brugbart at aflæse, men det kan jeg også vælge fra inde i frekvenstabelvinduet. Så har jeg her mit histogram. Og her har jeg så mit gennemsnit og min median og mit standardafviser og minimum og maksimum, som jeg bad om. Det næste funktion jeg gerne vil vise jer, det er hvordan man sammenligner gennemsnit. Den her variabel for hvor mange timer folk arbejder, den vil jeg gerne undersøge lidt nærmere. Jeg er nemlig interesseret i at vide, om der er forskel på, hvor mange timer kvinder og mænd de arbejder i gennemsnit. Og der kan jeg bruge compare means funktionen. Som jeg vil gennemgå senere i videoen, så kan det her også godt gøres ved funktionen explore. Så det jeg gør, det er at jeg går ind i Analyze, så går jeg ned i compare means og vælger means. Så får jeg det her vindue. Op i dependent-boksen, der skal jeg sætte variablen arbejdstimer. Og der gør jeg lige det samme, som jeg gjorde sidst, for lige at finde den lidt hurtigere. Så der. Og så independent list her under layers, det er så der, hvor jeg skal skrive den variabel, som skal gruppeopdele, og det er jo i det her tilfælde, det er køn. Fordi jeg gerne vil vide, hvad forskellen på arbejdstimer er for kvinder og for mænd. Så jeg går ind, og så prøver jeg at finde en gender-variabel. Der var jeg så med heldig. Her.
Hvis det var, at jeg gerne ville have min sammenligning endnu mere grupperet, så kan jeg så trykke Next her i Layers, og så kunne jeg opdele efter noget andet, for eksempel om det har betydning, om man bor i storby eller på landet, for eksempel, kunne jeg bruge. Så herinde i Options, der kan jeg så vælge, hvad for nogle områder, jeg gerne vil sammenligne. Det her det er sådan nogle standard, der altid er der, og så kan jeg selv heroverfra vælge nogle flere. Jeg er også interesseret i at få medianen med, så det gør jeg lige. Så vi continue og paste. Så skal jeg over i min syntaks. Så der. Og så kan vi så se mit output herover, hvor så kan jeg se, at jamen, mændene de arbejder 37,39 timer i gennemsnit om ugen, og kvinderne arbejder 32,44 timer i gennemsnit om ugen, og så kan jeg sammenligne deres standardafvigelser og deres median. Så det er jo rigtig smart. Det kan jeg så, en lignende undersøgelse kan jeg også lave ved funktionen Explore. Explore kan så har sådan flere forskellige funktioner. Det kan være beskrivende formål, man kan lave histogrammer, man kan lave boxplot, og så kan man også lave lignende sammenligninger som i Compare Means. Så der går jeg igen over i Analyze, så går jeg ind i Descriptive Statistics og ned og vælger Explore. Den ligner en lille smule vinduet fra Compare Means. Jeg vil gerne undersøge det samme som før, så jeg vælger min Dependent List. Skal igen være arbejdstime-variablen, så den finder jeg igen. Her. Og Factor List, jeg vælger jo den her gang, at jeg gerne vil undersøge forskellen på mænd og kvinder. Jeg kunne sådan set også lade være med at sætte noget ind her, og så bare undersøge arbejdstimes-variablen. Men nu vil jeg gerne undersøge i forhold til forskellen mellem køn, så den finder jeg lige en gang mere. Ja, over i Factor List. Og man siger, at igen det jeg gør, det er, at jeg laver en sammenlignende beskrivelse af en variabel opdelt i grupper ved at indsætte en grupperingsvariabel. Og det er så grupperingsvariablen, det er så i det her tilfælde køn. Men som sagt, jeg kan godt lade være med at gøre det i funktionen Explorer. Der kan jeg igen så her vælge at gå ind i Statistics og vælge nogle forskellige ting, hvis jeg gerne vil se nogle outliers, nogle percentiles, eller så heroppe kan jeg så vælge descriptives. Så får jeg, skulle sige, et udvalg af det beskrivende statistikker, og dem vil jeg gerne beholde. Så kan jeg også gå hen i plots, hvor man kan se her, at SPSS automatisk laver et boxplot til mig, og så foreslår den, at jeg skal lave et stem and leaf plot, og det er jeg sådan set ikke interesseret i, det fjerner jeg. Men jeg kunne også lave et histogram, som jeg også har lavet tidligere. Så siger jeg bare continue, og paste, og så går vi over i syntax, og kører kommandoen. Så fik vi en masse tal ud her. Heroppe der kan jeg, ligesom når man har lavet andre beskrivende statistikker, så er det heroppe, jeg kan se, hvad for nogle valid cases og missing cases. Og så hernede, så er der de forskellige beskrivende statistikker for variablen opdelt efter køn. Så jeg kan igen se, jamen altså mænd, de arbejder i gennemsnit 37,39 timer om ugen, og kvinder, de arbejder 32,44 timer om ugen i gennemsnit. Og så kan jeg se alle de her mange andre forskellige beskrivende statistikker. Og så hvis jeg går ned, så er der det boxplot, jeg bad om, for henholdsvis kvinder herover og for mænd her. Hvor det jeg så også kan se, det er alle de her punkter herude, det er outliers. Altså det vil sige ekstreme cases. Og så kan jeg så også ud fra det her, der kan jeg læse min median, og jeg kan læse den øvre og den nedre kvartil, altså 25 og 75% kvartilen. Så det kan man jo aflæse en hel masse fra. Som du nok kan se, så er der mange forskellige muligheder for at beskrive variable. Og jeg kan godt forstå, hvis det giver noget forvirring for, hvad man skal vælge hvornår. Måske nogle fingerpræg kunne være, at funktionen frequencies, den kan man typisk bruge for nominale og ordinale variable. Ikke at man ikke kan bruge det til andre ting, men bare som fingerregel. Og så funktionen descriptives, som også herovre i Analyze, som den er ikke blevet gennemgået endnu. Den her. Den bruger man primært til intervalvariable,
funktionen Explorer, som vi lige har gennemgået. Den er også, bliver også primært brugt til interval. Og så er der så compare means, som det er så til at sammenligne gruppers gennemsnit. Altså, som I kunne se i outputtet herovre, så gav det et rigtig nemt overblik til at sammenligne to forskellige grupper inden for en variabel. Så man skal selvfølgelig tænke over, hvad er det for en type variabel, jeg gerne vil beskrive, ud fra hvad man vælger for en funktion at bruge. Ligesom man også skal tænke over, at det skal selvfølgelig passe til variabler, om man ønsker at undersøge mode, eller median, eller gennemsnit. Men det var, hvad jeg vil gennemgå den her gang. Så jeg håber, det har været brugbart. Endelig kommentere på det, hvis I har nogle spørgsmål eller andet.